Kender I også det der, hvor man ser en sygt nice ting på Pinterest, og med det samme hækler man bare en masse af dem? Sådan har jeg det med punge. Make-up-punge, toilettasker, selv computercovers. Men de bliver aldrig helt færdige, for jeg aner ikke, hvordan jeg skal sy lynlås og for i det. Sådan havde jeg det i hvert fald, indtil for et par måneder siden, hvor jeg satte mig for at lære det. Og jeg opdagede, at det slet ikke var lige så svært og intimiderende, som man skulle tro. Så nu vil jeg lære jer, hvordan man gør det på under 10 minutter. Du finder først den punkt frem, som du har hæklet. Jeg har bare hæklet en hurtig en for at lave den her video, så den må godt være lidt flottere end min. Det gør ikke noget, at der ligger snore nede i. De bliver nemlig gemt, når vi ligger for i. Det er vigtigt, at punkten den er færdig, det vil sige, at den er blevet lukket for enden. Her er, hvad du skal bruge. Du skal bruge nogle knappenåle. Du skal bruge en saks. Gerne en, der kan klippe i stof. Så skal du bruge noget stof. Jeg bruger bare noget reststof. Du skal også bruge en synål. Du skal bruge noget sytråd. Jeg har fundet en lyserød, som matcher punkten. Og så har jeg fundet en hvid, som matcher stoffet. Du kan godt bare nøjes med én farve. Og til sidst skal vi selvfølgelig bruge en lynlås. Godt. Vi skal først bruge stoffet. Det er vigtigt, at stoffet er stort nok. For at sikre dig, at stoffet er stort nok, så kan du lægge det dobbelt og se, om punkten passer ovenpå. Der skal helst kunne være 1 cm stof ud fra hver side af punkten. Så klipper vi det. Det behøver ikke at være så lige. Det retter vi, når vi syr det. Nu skal vi bruge lynlåsen. Det er helt okay, hvis lynlåsen er større end punkten. Vi kan altid klippe den til. Læg lynlåsen, så den vender nedad. Så tager vi stoffet, som vi folder ud og lægger med den flotte side nedad. Læg nu stoffet helt op til kanten af lynlåsen. Nu skal du bruge nogle knappenåle til at sætte det fast. På den måde er det lidt nemmere at sy det. Godt. Nu har vi sat vores knappenåle i, og nu er det tid til at sy. Jeg finder den sytråd, som der matcher med stoffet. Hvis du ikke har en sytråd, der matcher, er det også okay. Man kan ikke så godt se det. Jeg binder lige en knude for enden. Det kræver ikke særlig meget skid at kunne sy det her. Jeg sørger altid for at sy det samme sted 3 gange, når jeg starter, så jeg sikrer mig, at sytråden sidder godt fast. Og så syr jeg ellers bare hele vejen op. Husk ikke at sy for tæt på lynlåsen. Nu er vi nået til enden, og her sørger jeg også lige for at sy 3 gange oven i hinanden, for at sørge for, at tråden ikke går op. Så klipper jeg tråden. Nu vender vi igen lynlåsen om, så den ligger med hovedet nedad. Så tager vi stoffet op til kanten igen, præcis som vi gjorde før. Vi sætter det igen fast med nogle knappenåle, og så syr vi bare ned langs kanten, præcis som vi gjorde på den anden side. Det burde gerne se sådan her ud, når man åbner den. Det vil sige, at den flotte side af stoffet vender indad, så man kan se foret. Nu skal vi have syet siderne til. Jeg sætter nogle knappenåle i. Så! Jeg tager igen min hvide sytråd og begynder at sy. Du skal sy hele vejen op til lynlåsen, men husk at stoppe, inden du rammer den. Når du når hertil, så skal du stoppe, så du ikke rammer lynlåsen. Du skal stoppe, når du cirka kommer hertil. Og det her gør jeg selvfølgelig også på den anden side. Og se lige! Nu har vi fået lavet foret og syet lynlåsen på. Nu mangler vi bare at sy det her ind i punkten. Nu tager jeg min punkt. Lynlåsen er lidt længere, end jeg vil have den, men det gør ikke noget. Man kan bare klippe den. Og husk nu at sørge for ikke at komme til at lyne lynlåsen af. Hvis først du har lynet den for langt, og den er blevet lynet af, så kan man altså ikke sætte den på igen i de fleste tilfælde. Så lægger du foret ned i punkten. Så det er sådan her, det kommer til at se ud, når den er færdig. Jeg folder lynlåsen ned i, så man ikke kan komme til at lyne den af, og så der ikke kommer sådan nogle grimme lynlåskanter ud for punkten. Nu skal vi så lægge kanten af punkten helt op til lynlåsen. Det kan godt være lidt svært, så det skal man prøve sig frem med. Og så skal du ellers bare sy hele vejen rundt. Husk, at du må ikke komme til at sy hen over lynlåsen. Så sørg lige for, inden du begynder at sy, at den kan åbne og lukke. Til det bruger jeg nu den lyserøde snor.
Tasken er jo lyserød, så man kan ikke se tråden lige så godt. Når du er færdig, klipper du snoren, og så har du fået syet både for og en lynlås på. Nu er den klar til at blive taget i brug. Du må meget gerne skrive i kommentaren, hvis der er noget, du godt kunne tænke dig at vise, hvordan man gør. Men ellers bare tak, fordi du så med. Husk at give den et like, hvis du kunne lide videoen, og abonner på mig, hvis du vil se flere af mine videoer.